Ja, goddag og velkommen her til dagens tip. Som sædvanligt er vi jo på jagt efter ting, som er vandtætte og som kan flyde. Og i dag så tænker jeg, så skulle det være hamsterens tur. For den kan jo måske flyde, og måske den også er vandtæt. Vi prøver. Nå, ej, skal vi droppe det trods alt? Jeg tror egentlig reelt set, at Chips her, som han hedder, er mere ude på at få en orm. Og sådan en kunne jeg lige prøve at hente til ham en gang. Nu skal vi se en gang. Han pisker som regel væk i det sekund, jeg har sluppet ham. Prøv at se her. Prøv at se her, du. Prøv at se her. Så. Ja. Der. Der er den. Du bliver stum. Ja. Der. Ja. Sådan der. Ja. Men det kan jo være, at ormen den flyder rundt ned i maven på den nu. Kryder jeg dig lige, for jeg kender dig, du hopper ud over bordkanten. Du er dum som dør. Ja, dum som dør. Ja, men det var altså dagens tip. Det kunne være endt med et hamsterbad. Men så vidt jeg ved, så er han faktisk mere interesseret i at bade i sand end i vand. Hej hej.